Jamen det bunder jo i, at man starter som ganske ung og uerfaren som tømrer og har en drøm om at blive selvstændig. Og for nogen sker det, som der skete for mig, at man pludselig sidder i en virksomhed, der er vokset så større, end man havde forudset. Og man kommer til nogle punkter, hvor man tænker, at det kunne være rart at få noget ekstern sparring, som er bedre end det, vi kan få i dagligdagen. Og rådføre sig med nogen, der kan nogle andre ting, end det vi kan. Og da en bekendt eller en kollega ligesom sagde, at det bør man gøre, så var det sådan ligesom, så var beslutningen taget fra min side. Og du kan se det på bundlinjen også? Absolut, ja. Det kan vi. Hvordan sådan med processen med hensyn til rekruttering? Hvad har baggrunden været for egentlig at gå eksternt og rekruttere via et rekrutteringsfirma? Jamen, da jeg tog beslutningen om, at vi skulle have en bestyrelse, så er vi også sådan indstillet herude, at vi gør ikke noget halvt. Og så var vi godt klar over, at det kunne ikke nytte noget, at vi spurgte hen i Brugsen, om der er nogen, der kendte en bestyrelsesformand. Så ret hurtigt fandt vi ud af i samarbejde med Jesper fra Væksthus Midtjylland, eller Erhvervshus Midtjylland, at vi skulle have et rekrutteringsfirma til det. Og han henviste vi så til dig, og du kom jo med tidligt i processen også. Og vi fik nogle gode snakker om, hvordan man gør sådan noget. Og det følte vi os fuldstændig trygge ved. Jeg synes, I har været dygtige til at, ligesom at fange. Altså, vi var imponeret over, hvor hurtigt I ligesom fangede hele firmaet, hvordan og vores behov, og hvordan tingene fungerer herude, og hvordan det skulle fungere fremadrettet. Så det var vi godt tilfredse med fra starten af, ja. Altså, jeg vil ikke sige, at jeg på noget tidspunkt har haft bekymringer, fordi det har jeg ikke. Og det er nok lige så meget, fordi at jeg har været tryg med jer som rådgiver fra start af, men også det har aldrig været lagt op til, at bestyrelsesformanden skulle overtage. De skulle mere rådgive og vejlede os og spare med os jo, ikke mindst. Og det er det, vi har manglet, så derfor har det været helt naturligt for os at bruge vores tidligere bestyrelsesformand på den måde. Ja. Så nej, det har absolut ikke været noget, der har været et problem. Hvis man er i tvivl, hvis man sidder som ejerleder i tvivl, så har man jo næsten svaret, fordi så er man jo i tvivl om nogle ting, og så skal man jo have en, der kan rådgive sig om sådan noget der. Og det kan jo aldrig gå værre, end hvis man ikke synes, det er et ordentligt forhold, man har, jamen så kan man jo stoppe samarbejdet igen jo. Men jeg tænker, hvis man kigger i historikken ved folk, der har fået det gennem tiden, så vil det være sådan, at langt størstedelen svarer, at det har været en positiv overraskelse eller oplevelse med det. Vil det sige, Mathias, du også bruger din bestyrelsesformand ind imellem bestyrelsesmøderne til sparring? Det har vi gjort i nogle omfang, ja. Det har vi. Både Tina og jeg har jo rådført os. Det kan jo være med alt muligt. Jo. Lidt afhængig af, hvilken type kompetencer et vedkommende har jo, men altså, det er klart. Det er jo også en af fordelene, at man kan bruge dem som en rådgiver, en form for rådgiver og sparringspartner hele i ens dagligdag. Jamen, der er jo ikke noget, der er svært. Altså, det eneste, man skal gøre sig klart, det er jo, at man forpligter sig jo en lille smule mere. Vi har nogle forventninger til bestyrelsen, men de har jo også nogle forventninger til os. Og det kan jo ikke nytte noget, at man har en bestyrelse, og så er man ikke indfri de forventninger, de har. Så er det spildt penge. Og der er det jo der, at vi kører et fint parløb. Fordi jeg er med til at tage beslutninger, men meget af det hårde arbejde, det er jo så Tina, der laver det jo. Igen, første gang man gør det, er det mere angstprovokerende, fordi man jo betaler et anseligt beløb, hvis man vil have en, der har kompetencerne. Og man tænker, at det er jo lidt som at trække et lod i tombolaen, men man ved ikke, hvad man får jo. Men efterfølgende, hvor vi har kunne se, at vi har kunne i samarbejde med bestyrelsen og os selv og så videre, kunne løfte hele processen i firmaet,
så i hvert fald anden gang er der ingen betænkning. Så er det i hvert fald ikke den del, der er en bekymring. For der ved man, at det giver noget value, det der.